Som site manager, der har vi mange ting, der skal holde styr på sådan en site der. Blandt andet lønning og udgifter, medarbejdere og den generelle drift på sådan et anlæg. Jeg startede i RGS tilbage i 2005. Første gang som maskinfører ude i port 7 derude. Og har været derude en del år, indtil vi åbnede et anlæg ude i Nordhavnen. Hvor jeg kom derud og var en del år, så sad jeg lidt i vejebod og begyndte at sidde og rode med jordanalyser og alt sådan noget backoffice arbejde. Og så kom jeg herind og sidde i en del år, og så er jeg tilbage igen nede i Gadstrup nu. Det bedste ved mit job, det er den vækstende hverdag. Det er de udfordringer, jeg har hver dag. Der er så forskellige. Jeg kan ikke planlægge min dag, fordi den kan ændre sig fra det ene opkald til det andet. Der er mange forskellige ting. Der er ikke nogen dage, der er ens. Det er det, jeg godt kan lide ved at være site manager.